Okay, så tager vi den lidt frem. Ja. Goddag. Jeg hedder Milena Bonifacini, og jeg kommer ikke rigtig fra Nyborg, fordi jeg kommer faktisk fra en lille bitte landsby, der hedder Skalkendrup, mellem Nyborg og Kerteminde, hvor jeg tror, der bor 300 eller sådan noget. Men det er postnummeret af Nyborg. Ja. Og for længe siden fik jeg en mail fra Claus og Karen, om jeg ville deltage i det her bannerprojekt. Inde i mit hoved hed det bare Vestjylland, men det er jo så lidt mere bredt ud end som så. Altså kunst, der kommer til folk. Folk skal ikke komme til kunsten, men kunsten kommer ud til jer. Og det synes jeg var en god idé, og jeg synes også, det var en god idé, at det hele ikke skal foregå i København eller i Aarhus. Så sagde jeg ja til det, og så gik jeg og tænkte lidt over, hvad jeg kunne lave. Og om jeg sådan skulle tage udgangspunkt i Humlum, eller altså i lokaliteten, eller om jeg skulle ligesom tage udgangspunkt i mit eget univers. Og det har jeg så valgt at gøre det sidste, fordi det er sådan, jeg normalt arbejder, og den kunst, jeg arbejder med, er alligevel også på en måde, synes jeg, generelt. For der er naturens former i, der kan også være nogle geometriske former. Det er som regel organiske former, så det kan ligne planteliv, det kan ligne celleforskydninger, det kan ligne fossiler, det kan ligne noget ude på universet, det kan ligne... Man kan sådan set se alt muligt forskelligt i det, og det gør folk også. Jeg skal lige prøve at betjene den her samtale. Det er måske ikke så nemt. Der, ikke? Så, ja. De første, I så før, og det her, det er nogle lidt ældre ting, som, hvor jeg arbejdede i lidt mere stramt formsprog. Jeg har arbejdet meget sådan minimalt og helt abstrakt, men efter jeg flyttede til Fyn for 12 år siden, så er der sådan langsomt kommet mere natur ind i mine ting. Det er ikke særlig sådan bevidst, men jeg bor jo ude på landet, og så er det ligesom på en eller anden måde sivet igennem hjerneskallen og kommer ud gennem hænderne. Ja, det kan man jo for eksempel se her. Det er jo sådan et slags stiliseret landskab, hvor der er måske en bakke. Jeg ved godt, det er lidt lyst, når I ser heroppe, men I kan godt sådan fornemme omridset. I kan desværre ikke rigtig se farverne. Og så er der jo sådan en busk med nogle forstørrede kirsebær. Altså det er jo sådan meget enkle henvisninger og referencer til landskab, til natur, men også til anden kunst. For eksempel Henri Matisse er inspireret. Ja, det her det er fra en udstilling for 8 år siden i København, der hedder Overgaden, hvor jeg lavede sådan en slags collage-ophængning. Både med tegninger og malerier på lærred og på udskårede aluminiumsplader og træplader. Sådan så det, man kan sige, det blev et stort sammenhængende værk. Nu var der nogle tekniske grunde til, at mine banner her i Humlum har fået lidt lang afstand. Jeg tror nok, at i nogle af de andre landsbyer hænger de tættere sammen. Men det har noget at gøre med noget elinstallationer og forskellige ting. For jeg kan godt lide, når grænsen for det ene værk ikke er så tydeligt, og det flyder over i det næste, så det bliver sådan et sådan sammenhængende univers. Så vi se her. Det er fra en anden udstilling, hvor jeg har beklædt galleriet med krydsfiner. Fordi så er der også på mit atelier, der har jeg krydsfiner, altså råt træ på væggene, og den der struktur og varme, det stoflighed, det træ giver, det kan jeg godt lide som sådan, jeg arbejder med i billederne. Men her kan I se, jeg arbejder meget med mønstre og også ornamenter. Der er også en af bannerne derude. Jeg tror faktisk, at den der er lige herude. Skal jeg lige vende mig om? Ja, hvis man kigger den vej, så er der en, der godt kan ligne. Det er sådan et, ligesom en bladranke. Det kan også godt minde lidt om noget, man ser på kalkmalerier. Jeg kigger sådan på kunst fra alle mulige kulturer og fra alle mulige tider. Men for eksempel synes jeg, at de danske kalkmalerier er helt fantastiske. Det der forenklede mønstre og stiliserede sådan, plantemotiver, som er sådan nogle, som også henviser til sådan noget frugtbarhed og frodighed og sådan noget.
Nu skulle jeg jo lave noget på banner hertil, fordi nogle af de her former, der er i mine billeder, dem laver jeg også tredimensionelt i papmaché, og nogle af dem får jeg støbt i bronze. Det er bare et eksempel på det her. Det er et andet projekt, det er nogle træplader, der hænger i... Vi maler træplader, der hænger som en slags ranke. Skal vi se, har det her. Det er et billede fra atelieret, hvor jeg er i gang med noget papmaché på et stort bord, og så hænger der en hel masse tegninger. Og de her banner, der hænger herude, det er jo også nogle akvarel- og gouache-tegninger, collager, som jeg har lavet nogle udsnit af og fået forstørret op. Så i virkeligheden er den enkelte tegning er så stor her, og så udsnittet I ser, det er jo så måske 5 cm bredt og 25 cm højt. Og jeg har altid gang i en hel masse billeder samtidig. Derfor synes jeg også, det var meget godt. Jeg kan ikke huske, er det 13 banner, der er derude? Ja. Og så er de jo forskellige på hver side. Det er fra den samme tegning, men men det er 2 forskellige udsnit, så der er jo sådan set 26. 26, ikke? Det er en af papmaché-objekterne, der har fået stof rundt om, og så ligger det sådan et bronzefad. Men altså, nu snakker jeg om kalkmalerier. Jeg er også... jeg er interesseret i også sådan noget som håndarbejde, altså broderier og korsting og strikketøj og ting, der er vævet og ting, der er tapeter, porcelæn. Alle sådan nogle steder, hvor der er sådan en, forskønnelse i det, vi omgiver os med i dagligdagen. Alt det, som pynter og gør tingene pænere, og det er ikke ment som kunst. Det er noget, man gør, og det er noget, gør man i alle kulturer, fordi vi gerne vil se på noget på pænt derhjemme, og på vores tøj og på vores møbler og så videre. Og det er sådan meget uprætentiøst. Det er jo sådan en dekoration, men det er sådan meget uhøjtideligt. Det synes jeg er meget inspirerende, så jeg har sådan nogle henvisninger til sådan nogle ting. Og jeg har mange af mine papmaché-ting. Det ligner, kan ligne fade, krukker og skåle. Og så har jeg også haft dem installeret på sådan nogle lagerreoler, så det ligner lidt, at man kommer ind i et spisekammer. Jeg tror, der kommer et billede af det lidt senere. Det her, det er noget forarbejde til en meget stor collage, som er sådan... jeg tror, den collage, den hed Skoven. Ja, det var fra Aarhus Kunstbygning sidste år, fra Kunstnersammenslutningen Jylland, som jeg blev medlem af. Men det kan I godt se, de tegn. Altså, jeg ved godt, I ikke kan se så meget deroppe, men fornemme, at det er... det er meget familie med det, jeg har lavet hertil. Så der er både nogle, der er sådan meget naturagtige, nogle, der er lidt arkitektoniske, nogle, der er meget et rent mønster, noget, der bare er prikker, for eksempel. Jeg gik lige igennem gaden før her, da jeg kom, og der er nogle af bannerne, der ligner egentlig, det er en fortsættelse af et træ, der står ved siden af. Men der er også nogle, der har arkitektoniske elementer, så det kan ligne lidt en søjle, og forholde sig lidt til huset, der står ved siden af. Så jeg har valgt sådan, der er en variation, så det sådan folder sig ud i forskellige retninger. Og der er også nogle, der kan ligne pletterne på en sortbroget kro, for eksempel. Det var den der collage, de der tegninger, der hang. Dem har jeg så samlet sammen. Den er nok 3,5 meter høj og måske 3 meter bred. Nå ja, det er de der lagerreoler med nogle af de der papmaché-objekter, som så ligesom er bare sat der. Skal jeg have mere? En anden stor collage, hvor der er en kombination af forskellige tegninger, og jeg limer jo stof og tapeter på. Og den her store collage, der har jeg også flettet ind sådan nogle postkort med nogle af mine inspirationskilder. Jeg tror, der er noget Albrecht Dürer og noget... Jeg kan ikke huske, hvad der vi har. Liechtenstein og nogle forskellige ting. Jeg tror, det var det billede, vi startede med, som er ud fra Brandts Klædefabrik. Det er gammelt. Men det var sådan begyndelsen på det her mere sådan, hvad skal man sige, fabulerende univers. Så var der en, der sagde, at der var en, der havde udtrykt noget kritisk, at det var alt for farvestrålende. Jeg synes jo faktisk, det er ret neddæmpet i farven, det jeg havde. Der er nogle røde farver, men ellers er det jo sådan lidt grågrønt, og det er ikke sådan
det er ikke skrigende, det vil jeg ikke sige. Men man kan godt, jeg har altid set mine billeder sådan ude i, altså hverken ude i naturen eller i en by før. Og de ser jo sådan, det ser jo sært ud på en måde. Og jeg har ikke noget imod, jeg er godt klar over, at jeg får mange forskellige reaktioner på mine ting. Og jeg er også den der med, det kunne jeg selv lave, så vil jeg bare sige, jamen så gør det. Altså, men jeg ved, jeg har jo også sådan et meget enkelt formsprog, og det er også et lidt, kan også se sådan lidt naivt ud, og der er nogen, der siger, jamen det ligner børnetegninger, men jeg kan godt lide den enkelhed. Og det, at det ikke er, det er ikke noget med en lige kant, altså der er sådan en, man kan se, at det er lavet med hånden, og at det ikke er, rettet på. Det er umiddelbart udtryk, det kan jeg godt lide. Og jeg synes jo, det er jo godt, at der er nogen, der kan lide det, og nogen, der ikke kan lide det, fordi så forholder man sig jo til det. Altså, nu kan man da ikke undgå at se det, hvis man bor her i byen. Og så må det jo irritere, men det kan være, at der sker et eller andet, når man har kigget på det et stykke tid, eller man finder ud af, at der er en af dem, man godt kan lide. Det kunne da være dejligt. Ja. I må godt stille nogle spørgsmål, hvis I gerne vil. Nej? Så kan I bare komme hen til mig bagefter. Tak. Ja, tak.